Allerede inden jeg nåede at sætte mine ben i Bruxelles mandag, var min arbejdsuge i gang. I weekenden eksploderede sagen om Morten Messerschmidts fiflen med EU-støtte nemlig endnu en gang, med nye afsløringer i både tv og den skrevne presse. Det er ellers ikke hver uge, at begge landsdækkende tv-stationer sender live fra Bruxelles om en sag, der vedrører Europaparlamentet. Men mit ellers stramme program blev allerede fra tirsdag morgen spoleret, fordi Dansk Folkeparti selv holdt sagen i gang med nye reaktioner og kommentarer hver eneste dag. I løbet af tirsdagen og onsdagen var sagen vokset til et omfang, som må betegnes som historisk. Vores opfordring fra Venstre til Dansk Folkepartis ledelse om at få ryddet op, blev i den grad fulgt op af Thulesen Dahl. Messerschmidt blev smidt ud af partiets ledelse, mens nye beskyldninger om svindel og snyd inddrog andre medlemmer af ledelsen og den forpustede oprydder Anders Vistisen. Her onsdag aften er skandalen langt fra overstået. Ja, man kunne desværre få fornemmelsen af, at den først lige er begyndt. Kravet om at få alle bilag udleveret lyder fra mange sider, og mange har svært ved at forstå, hvorfor Dansk Folkeparti accepterer at undersøge sig selv. En foreløbig kulmination kommer efter planen på mandag, hvor Thulesen Dahl vil konkludere på partiets interne undersøgelse. Herefter er der kun tilbage at afvente den efterforskning, som EU's antisvindelenhed, OLAF hedder den, er i gang med. Hvor det hele ender, ja, det er der utallige spekulationer om. Men dem vil jeg skåne jer, kan jeg se jer for. Der skal jo også være plads til at nyde de sidste dage af jeres efterårsferie. En ting vil jeg dog gerne slå fast. Sagen om Messerschmidt er ikke nogen sædvanlig sag. Det er ikke en sag som så mange andre her i Bruxelles. Og nej, vi render ikke rundt og småfusker alle sammen, som visdommen ellers lyder for nogle ihærdige DF-supporter i de her dage. Støttesystemet hernede er, modsat hvad myterne siger, ret enkelt, og det samme er reglerne. Men hvis man vil snyde, ja, så kan man selvfølgelig også snyde. Og sådan er det jo i øvrigt også i Danmark. Det hele hviler kort sagt på tillid, og på den bagvendte måde kan Dansk Folkepartis dybt skadelige praksis i denne her sag ende med at skade os alle. Også derfor er der god grund til at få ryddet op i det urimelige og utilgivelige, som DF-gruppeformand Anders Vistisen har sagt det, den forordning på den rodebutik og tjusk på højt niveau, som DF-formanden Thulesen Dahl har valgt at kalde skandalen. Vi ses i næste uge i Strasbourg.